Hej alle sammen. I dag der skal vi prøve at løse et problem, som mange af jer sikkert har. Den der jeg også havde det, var at når man spillede Alicia, eller vi åbnede spillet, så kom den med sådan en irriterende lille boks, hvor der stod, at man skulle installere, eller at den ikke var på et eller andet med koreansk, og man så skulle installere noget AppLocate for at det virker. Men så mange af jer sikkert opdaget, når du installerer det, så sker der ikke rigtig andet. Når du så trykker på ikonet igen, så gør den bare det samme, som du har installeret det. Ja, det er fordi Windows 10 ikke er komfortabel med det der AppLocate. Så løsningen er egentlig meget simpel på at løse det. Hvis du går ind på dit internet, så søger du på den her hjemmeside. En jeg selv har fået, fordi at jeg selv har haft problemer. Så scroller du ned, og så er den her. Der står noget med AppLocate. Så står der, at den ikke er komfortabel med Windows 10, og man skal ændre det til sådan noget koreansk. Så måden er egentlig rimelig simpel. Det du gør, det er at du trykker på din højreklikker på din skrivebordsbaggrund. Jeg har godt nok ændret den til koreansk lige nu, men det gør ikke så meget, fordi det er stadig sådan halvdans. Så trykker du skærmindstillinger. Så kom herind, så trykker du op på den her lille møtrik. Så vælger du tid og sprog. Så scroller man ned her under relaterede indstillinger. Trykker du flere indstillinger for dato, klokkeslæt samt internationale indstillinger. Så får du sådan et nyt kontrolpanel ting. Så trykker du ind på område. Får du en ny lille boks. Så trykker du administrative indstillinger. Så hernede der står godt nok allerede at jeg har sat den. Der står sprog for de programmer der ikke understøtter Unicode. Og det er det der er galt, når du trykker på Alicia for at åbne det. Så skal du skifte systemland. Så skal du vælge koreansk, som jeg har gjort. Og så trykker du OK. Så vil computeren bede om at genstarte. Når du ændrer sproget, så genstarter du. Og så skulle dit problem faktisk meget gerne være løst. Jeg ved ikke, vi kan jo lige prøve at se, om det virker med min. Det gjorde det så. Nu kommer login-boksen. Så ja, nu skal det helt meget gerne virke. Håber I kunne bruge videoen til noget. Hvis I vil se flere af sådan nogle videoer, så bare skriv i kommentarer, hvad I vil have. Hjemmesiden ligger også i kommentarer. Tak for nu. Hej.